Så vil jeg synge en morgensang, tror jeg. Og det hele larmer nu. Kaffemaskinen, hvor jeg lige brygget en kop kaffe. Og børnene spiser morgenmad. Jeg laver morgen en madpakke. Og salmen hedder Nu vågne alle Guds fugle små. Nu vågne alle Guds fugle små. De flyve fra redden og sjunge. De prise vor Herre så godt de formå. De takke for livet, for lyset med fløjtende tunge. Nu kvidres tvalen på kirketag, og spurven ved menneskers huse. De synge god morgen, de synge god dag, de synge Guds fred, Guds gelov, og i luften hen suse. Små fuglene sang, hvor Herre forstår, han kender hver sjæl i sit rige. De fattige slår, som han ikke for små. Han ser, hvad de må løse skæbninger alle vil sige. Os ser du også, du kære Gud. Du hører vor røst i din himmel. Når fuglene flagrer, er redderne ud. Du hører småbørnenes pris i din jublende vrimmel. I må have en super god dag derude.